gerne rejse jer op nu. Og så prøv lige en gang og vend her, hvad det er. They just fought a battle, and now they are going home to feast and sing and dance. It is quite nice that they make these shows for the kids. Yeah, the kids are willing to participate. Yeah. Everybody has to hold hands in a circle around him, and he's gonna play some music. He loves his job, that's for sure. Yeah. Okay, hej fat i hinanden. Cirka. Just go ahead. Sådan forsigtigt her. Tak. Okay, fordi nu er vi kommet til, at vi skal danse to og to. Kan I finde sammen to og to, ligesom Kong Knud? Den store! Ja, den kan også godt være tre. Så danser man sådan lidt rundt om hinanden. Thank you.
tak for dansk. Jeg tror simpelthen, jeg bliver nødt til at tage hjem til England i en vis fart. Men før jeg tager hjem, så vil jeg gerne give fat og hjælp for Alfie en lille gave. Prøv lige en gang med at sidde og sætte jer ned og se, hvad det er for en gave. Jeg har, I må gerne sidde eller hen på kæmpe her. Jeg har en fri her.